Shit, man. Hvad er status, Samuel? Hvad er status? Den er knævet. Ja, ja, åh ja. Skal vi lige have... Vi skal lige have svinet. Ja, herovre der har vi en nyrenoveret Peugeot. Vi har den nye Sports Edition 207. Fuck, den bobler. Jeg kan ikke engang købe den i den. Shit! Jeg starter en OnlyFans. Ja. Med mig eller hvad? Nej, det kan jeg altså ikke. Okay. Så dropper vi det. Fuck it. Jeg knapper det op. Fiskkabel. The six blade knife. Do anything for you. Jeg tror bare, vi skal skære. Hvis vi kan komme til. Gang shit. Breaking my heart. One blade. Tear me apart. Six blade knife. Do anything for you. When I was lame, just so you could make me take. Yes, you take away my mind. You take away the top of the tin. Shit, man, shit.